Politik har længe været en af de store politiske kampklasser. Det der kan sætte debat i kog, fylde i kommentarfelterne. Normalt forbinder vi kamppladser med romerske gladiatorarenaer. Kampe, hvor det kan gå vildt for sig, der er stort engagement, men når resultatet af kampen ikke nødvendigvis fører til noget. Noget rigtigt. Sådan føles det også indimellem i den politiske arena, når der diskuteres udlændingepolitik. Flygtningeø. Hvad skal det føre til? Smykkelov. Hvad hjælper det? Beklædningspoliti. Hvorfor? Ghetto-lovens bulldozerpolitik. Hvad nytter det? Hvordan får det mennesker? Skal jeg arbejde ud af kriminalitet og ind i uddannelsessystemet? Hvordan hjælper det på virksomhedernes eller velfærdsområdernes behov for arbejdskraft? Udlændingepolitikken har i for mange år haft et indsigt fokus på antal stramninger og kage, som var det et mål i sig selv. I stedet for stramninger eller lempelser, bør det handle om sund fornuft. Og der vil vi i Radikalt Venstre særligt pege på tre ting, hvor der mangler sund fornuft. I lovens regler i dag. For i dag diskriminerer vi danske statsborgere. Ikke alle danske statsborgere skal bo i deres eget land Danmark med dem, som de forelskede i. For nogen kan, andre kan ikke. Og vi ved alle sammen, man kan ikke altid være herre over, hvem man bliver forelsket i. Men hvis personen har den efter loven forkerte nationalitet, så bliver man straffet. Hvor drab du en tvivl? Alle mine drenge, ja, det går op til siv. Elskab, brug, stiller noget til liv. Du går hurtigt med dit liv, hvis du husker bil. Du kan blive sat, hvor bare drab du en tvivl? Alle mine drenge, ja, det går op til siv. I din bando, Aarhus Vestin. Jeg har alle mine niggas med mig, så hvor din? Hælder stadig op, putt den til mig magasin. Tag det første fly væk. Person i sit eget hjemland. Størst af alt er kærligheden, siges det. Giv det bare så vel i praksis. På trods af, at udenlandske ægtefæller til danske statsborgere er mindre kriminelle end etniske danskere, og på trods af, at din overskudsforretning også økonomisk, så er det op ad bakke og for den, man holder af til Danmark. Der mangler sund fornuft. Der mangler også sund fornuft, når uddannelse ikke tæller på lige fod med beskæftigelse for permanent opholdstilladelse. Den hørte jeg om Musa. Musa flyttede til Danmark fra Afghanistan som 13-årig, fordi hans forældre blev dræbt af Taliban.